Hej folkens, i dag skal vi lave en karriere med United. Så vil vi begynde, og jeg er ikke så god, men vi tager den på professionel. 5 minutter, det er lige meget. Så er vi på standard, så er vi download seneste. Og vi kan ikke komme med. Det er simpelthen noget lort, men så er jeg tilbage lige om lidt. Så er jeg tilbage igen. Lad mig lige tænke over den her, så vil jeg lige komme tilbage lige om lidt. Sådan, nu har jeg fået ordnet det. I kan se, her er Philip, og så træner, eller efternavn og skud. Det er så rigtig, hvad jeg hedder. Danmark. Jakkesæt, grå, mild i hudfarve. Kropstype, normal, slankagtig. Der ligger jeg nok. Ja. Yes, så kører vi. Ses igen om lidt. Og så tilbage igen. Det jeg vil gøre, det er, at vi skal ikke købe nogen i første sæson, eller første 2 måneder i første transfer. Skal vi ikke gøre det, ellers har vi ikke. Det vil bare være lidt dumt, synes jeg. Så jeg rykker bare videre til første. Så kører vi. Så har vi fået nogle bud fra Manchester City, og vi sælger ikke Marta. Det er ham kan vi bruge. Han er meget vigtig. Så næste bud. Fellaini. Ham kan vi godt bruge. Quaric, den hænger lige, fordi nu har vi Fellaini og Blind, og Quaric, han er 33 år. Han giver gode penge, hvis vi kan få den op på 6,5. Jeg ved godt, det er ikke rigtig sådan noget i nærheden af den pris, som overhovedet er i. Nu prøver vi bare. Så nu er vi kommet til den allerførste venskabskamp, som vi skal spille. I kan se her, vi har De Gea, McNair, Smalling, Evans, Ryo, Blind, Rooney, Di Maria, Jenside, Falcao og Van Persie. Så kører vi. Jeg vil se kampen, så intet skete nu efter 10 minutter. Jeg tror, der kommer et mål inden halv første halvleg. Nej, der kom et gult kort til Van Persie. McNabb blev skiftet ud med Luke Shaw til... Jeg tror ikke, der kom nogen mål overhovedet i hele kampen. Jo, der kom sgu lige en for Juan Mata. Jeg er ligeglad, men så bliver Van Persie skadet. Det er godt, vi har Wilson til det. Jeg har lige lavet nogle små ændringer. Vi har taget Wilson ind. Han er et talent. Marta har jeg også taget ind. Blind, ja, han har været derinde. Så har vi Falcao. Rafael og Marcus Ryo. Jones og Luke Shaw og De Gea. Og reserve, Victor Valdez. Godt køb. Smalling, Kilic, and the Herrera, Jenside, Fellaini og Young.
Han er så... Og Van Persie, han er skadet, men jeg ved ikke hvor lang tid, og det går jeg ind og kigger nu. Ja, vi har lidt dårlige nyheder. Persie er skadet i 6 uger. Det er dårligt nyt. Nå, men så har vi nogle pris for Jonny Evans. Jeg kan ikke lide Jonny Evans som sådan, så jeg vil sige 12 millioner. Han er i hvert fald ikke lige min slags. Nå. Så vil jeg sige 6. Nej. Ja. Farvel og tak for de gode ting og tider. Så har vi fået et bud igen, og det er Jonny Evans, de sagde 9 millioner, så siger jeg 10. Så, yep. 10 millioner, eller så ej, det får jeg væk. Så skal vi mod Juventus. Det kommer til at gå godt. Så har vi fået et bud på Kravic Lille fra Frankrig. De siger 4,9. Jeg vil sige 5,5. Yes. Så har vi fra Leicester, det er Phil Jones, og de siger 9. Han er et talent, så jeg vil sige... Det kan godt være det overdrevet, men jeg elsker højtal. Men... ja. Så skal vi mod Juventus på udebane. Ja, holdet, som I nok godt kan se, det består af... Som vi snakkede om tidligere, det består af De Gea, Rafael, Rio, Shaw, Jones, Shaw, Blind, Rooney, Di Maria, Donnarumma, Wilson, Falcao, og Di Maria scorer allerede, og De Gea er skadet, og Falcao scorer også 2-1 til os. Og vi vandt. Nu skal vi så tjekke, hvor lang tid han er skadet. Og heldigvis er det giver kun skadet i 7 dage. Det er heldigt. Fordi normalt plejer det at være sådan 2 uger, 3 uger-agtigt. 3-4 uger. Så det er heldigt. Så er det Michael Kravic. De vil ikke... Det var sådan her. 5 millioner. Eller fuck off. Siger 9,5. Han er superstjerne, så vi siger 16,5. Godt nyt. De har sagt ja til de 10 millioner West Bromwich. Så vi siger farvel og tak til Jonny Evans. Så skal vi spille mod... jeg kan ikke huske, hvad holdet hedder, men det er... Nå okay, det står deroppe. Frankfurt. Jeg håber, vi vinder, men jeg er ellers ligeglad. Og bare ingen skade ellers, fordi det er simpelthen dårligt. Wilson, sådan. Ryge skadet, det er edderromme noget pis. 3 kampe, 3 skader. Nick Powell har jeg også sådan. Det var ellers godt. Så vandt vi den kamp. Det her, det er virkelig noget møg. Marcus Rojo skadet 2 måneder. Nå. Andreas Pereira. Hey boss, jeg håber, at du måske... Han vil også godt have en chance, men... Han er til lidt, men... Nej. Nå. Phil Jones.
Vi siger bare nej. Så er det så ja til de 5 millioner med Michael Carrick. Farvel og tak. Dårlig nyt. Carrick han blev åbenbart ikke solgt. Han ønsker mig ikke at flytte på nuværende tidspunkt. Og det er okay, men det er bare lidt ærgerligt, når vi har gået den samtale igennem. Så vi rykker videre. Hey folkens, jeg vil bare lige gerne sige, vi spiller ikke kampen i denne episode, men vi spiller den i næste episode. Så jeg vil sige mange tak for i dag, og så ses vi derude. See ya.